Så er der kaffe på kanden. Jeg løber ned og henter pizzaerne. Så... Jeg kan ikke se dig mere. Mener du? Det kan du da sagtens. Hvorfor skulle du ikke kunne det? Du bor jo her sammen med din kæreste. Min adresse er hos mor. Jo, men du bor jo her. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Min adresse er hos mor. Du bor her sammen med din kæreste. Og det betyder, at du har sex med ham. Det har jeg ikke. Jeg sover ikke sammen med ham. Men hvis jeg overnatter her, så har jeg mit soveværelse i kælderen. Du så selv dynen dernede. Min adresse er hos mor. Det er alt, hvad du behøver. Forstår du det, far? Gud ser alt. Så vil han også se, at du vælger at tro på mig, fordi du holder af mig. Jehova er sandheden. Det er ikke nogen personlig følelse. Så vi kan bare ikke ses mere. Det er det, du vil? Nej, det er det, du vil, Sara. Det er helt og holdent dit valg. Jehova vil se, det er det valg, du har truffet. Du skal ikke gemme dig bag ved Jehova. Det her er dit valg. Sara, når du bor her sammen med din kæreste og sover med ham, så kan du ikke se din egen familie. Jamen, det ved du også godt, Sara. Du er nødt til at tage med nu og gå til de ældste og få det gjort godt igen. Kan du ikke se det? Det kan jeg ikke. Ikke længere. Så er det bare at sige farvel. Ja. Ja, det er det vel. Jamen så farvel. Farvel, Sara. Du skal ikke noget med? Nej tak, jeg er nok nødt til at tage afsted. Jeg har også et arbejde, der skal passes. August, jeg har jo lige den alder, hvor han er. Der er alting så tungt. Jeg skal prøve at nå det hele. Ja. Farvel. Kommer du ikke op til mig? I dag er der 2 lokale veddigtelser. Sara Dahl er ikke længere et af Jehovas vidner. Og bror Andreas Dahl er udnævnt til ældste. Kære far Jehova, vi takker dig, fordi din ånd har velsignet vores møde. I Jesu navn. Amen. Amen.
Tak for det.